hår, de ser sådan her ud, når det bare er tørret med hovedet nedad. Så det jeg gør her, det er, at jeg kommer noget split-ends-dråber i, og det skal man ikke være bange for, fordi dråberne, de fedter ikke. Og det gør, at der er varmebeskyttelse i, og man kan bruge det både før man flader og efter. Og det lægger nogle af alle de der fnullerhår, og samtidig bliver det rigtig, rigtig lækkert. Men det, der er vigtigt, når man flader hår, det er, at man hele tiden går indefra og ud og med håret, og ligesom bukker det en lille smule, i stedet for det der med, at man gør det stift af strid. Der er nogle mennesker, når de flader, så gør de sådan. Der bruger jeg altid den her metode. Fladjern i dag er jo ikke bare et fladjern. I virkeligheden kan man løfte, ligesom jeg gør her lidt, hvor jeg løfter inden fra bunden og ud. Så det giver noget volumen også til hovedbunden. Det der med, om det skader håret at bruge fladjern, det gør det ikke. Man skal bare bruge varmebeskyttelse, inden man gør det. Og netop derfor viste jeg også split ends stroberne. Og så vil jeg sige, at alle GB's produkter har varmebeskyttelse i sig. Og det der næste, der også er meget vigtigt, det er, at det er keramisk fladjern. Altså det vil sige, at der er de her keramiske plader, og at der er termostat, så man ikke kommer til at ophede håret. Det vil sige, at den her termostat, den regulerer, hvad håret kan tåle. Det er ret vigtigt. Så man skal da være med at købe et fladjern, som ikke har de ting i sig, fordi det ødelægger håret og river håret. Nu har jeg fladet det, og det jo gør i det øjeblik, man gerne vil have det glattet og blankt, det er jo, at det stryger håret. Det er jo derfor, det er en genial idé. Og nu kommer jeg en dråbe mere i håret, lige sådan for at lægge de sidste små hår, der stritter heroppe. Og det gør det jo, fordi at vi har jo hele tiden nogle nye hår, der er på vej op. Og nogen er altid så bange for, når de ser de der hår, fordi de tror, der er noget galt med dem. Men det er det ikke. Det er simpelthen, fordi man hele tiden har nogle hår, der er på vej ud i længderne, og det er specielt, når man har det lange, hvor man lægger mærke til det. Og det er jo, fordi vi fælder jo gennemsnitligt 150 hår om dagen.